Hej Jens. Vi vil gerne vise dig vores tegning, fordi nu når du ikke selv kan se den, det synes vi der er lidt synd for dig, for den er rigtig køn. Okay, så her, længden, den er 1,53 meter. Bred? Nej, lang. Og bredden, den er 9,5. Det vil sige 0,95. Ja, 0,95. Og så arealet, det er 1,4535. Fordi vi ganger de to linjer. Ja, og så har vi tegnet det i målstoksforholdet 1-10. Som du kan se her. Ja. Det her, det er så gulvet i hjemkundskabslokalet. Vi skal nok vist ud igen. Vi vil gerne lige alle sammen sige hej til dig. Hej Jens. Hej Jens. Ja, okay, farvel. Se, nu kan du også lige se, at vi visker det ud, fordi at vi er sådan ret gode. Du skal filme den her gang nu. Ellers så skulle lidt en... Jeg har filmet. Ja, nej, det må man ikke bede om.